Jeg bryder mig ikke om at se unge mennesker køre med cykelhjelm. Jeg mistede en 25-årig søn i en cykelulykke. Han ramte et træ frontalt og ødelagde sit hoved. Han havde ikke hjelm på. Det var første gang, han nogensinde havde haft en cykelulykke i 20 år. De 20 år, han havde cyklet, så der skal kun én gang til, og så er den gal. Jeg tror ikke, han har mærket så meget, men det er 7 år siden, når min mand og jeg er mærket, tror jeg, for resten af vores liv. Vi har ikke andre børn. Det er noget helt andet, når man tror, man er en familie, og kan glæde sig til et barns fremtid. Og der er bare ikke noget barn, og ikke noget fremtid. Been so ready to dim my mind, your body dark for mine. Two bodies moving in. So come over and hold me. I won't ask for anything more. I'm hurting. You spin out when I'm vulnerable. It helps me fix them up for a little while. I know what I want, so take advantage of me. I don't mind if you take.